Sofie! Ved du hvad? Jeg har en fantastisk nyhed. Jeg er endelig blevet gravid. Er det ikke bare dejligt? Jeg har slugt den. Han har endelig fået sin vilje. Jamen, sluk hvad? Hvem har fået sin vilje? Stefan? Hey, hvad sker der? Er du slet ikke klar på mit bein, eller hvad? Alting flasker sig bare for dig. Men hvad med mig? Hej Sofie. Hvor er du blevet stor? Jeg er virkelig ked af det, der skete. Ja, det er jeg også. Men jeg forstod bare ikke helt, hvad var det, der var galt. Ja, det er en lang historie, men jeg har forladt Stefan nu, og så har jeg fundet en anden, og, som jeg også er gravid med. Stop. Godt. Det var egentlig meningen, at jeg skulle bruge den her brystpumpe, men eftersom du er længere hen, så er det vel en fødselsgave fra mig til dig. Hvad ligner jeg? En bums, eller hvad?